Nu er vi på Melrose. Skal du være op i skærm? Vi har glemt at lukke begge vinduer. Det er så cute, at det var her, vi så Hollywood-skibet. Jeg ved altså ikke, hvad den her vlog er. Det her, det er essensen af USA. Der vi en masse sjove snacks, og så tales det til dem. Vi lige snakkede om vi måske seriøst skal have hjælp. Okay, jo, lad os prøve. Hej vloggen, og velkommen til dig. Hvad hvis jeg mente det, hvis jeg prøvede noget nyt? Du kan ikke gribe. Jeg har et spørgsmål lige på. Hej vloggen, og velkommen til den her YouTube-video, hvor jeg i dag vil lave en videoblog på min kanal. Ej, velkommen til endnu en LA-vlog. I dag er det onsdag, og klokken den er mange. Vi er begyndt at sove længere, vi er begyndt at blive mindre jetlag, og så er det lidt overskyet udenfor i dag. Der er ikke dårligt vejr, der er bare overskyet. Og så er vi åbenbart virkelig langsomt til at komme ud af døren, hvilket er spild. Men vi har været i bad og lagt makeup som altid, vores start på morgenen. Freja har lavet en kop kaffe, og vi har spist en bagel. Så I er ikke gået glip af så meget, kan jeg fortælle jer. Nu har Freja et spørgsmål, og jeg glæder mig til at høre det. Har du glemt det nu? Hold op, det er dramatisk. Det kan jeg også på at sige til Peter. Hvis jeg vil sige noget, og han ikke lige, og han lige kigger på sin mobil, så er sådan, ikke noget alligevel. Nå, men jeg har altid glemt. Ja. Men Freja har lavet en kop kaffe til os. Han glæder mig vildt meget til at smage nu. Vi har problemer med vores kaffemaskine derovre, så vi har fået en ny her til morgen. Taste test. Den er god. Nu kommer jeg også til at spise M&M's. Ja, vi er også kommet til at spise M&M's tidlig morgen. Hvad laver du nu? Jeg ved ikke det. Ikke lige der. Jeg vender på dig. Det er fordi, at du synes, det er træls at børste tænder midt i en kop kaffe. Nå ja, du skulle gøre det for langt siden. Nej, for jeg gider da ikke drikke, inden jeg drikker en kop kaffe. Jeg har godt tænkt, du lugter. Ja. Vi vil i hvert fald bare lige starte den her vlog. I dag, hvis jeg bare lige skal sige, hvad er planen? Kan vi til Melrose? Nu kan vi til Melrose og have det nederen. Hva? Nu kan vi til Melrose og gå rundt der. Fordi der har vi ikke været i 2 år. Blev vi ikke enige om det? Jo. Det var der ikke sidste år. Melrose, det er meget hyggeligt. Hyggelig lille gade. That's that and that. Vi lige kommer ned til vores bil. Vi har glemt at lukke begge vinduer. Hvis I har set vloggen, den anden vlog, så har I set, at vi lavede den der TikTok, hvor vi kravler rundt. Her er mit ansigt. Det lå også der. Den er virkelig sjov. I skal se den inden på Freja har lagt den op. Sjov TikTok, men den har stået hele natten i en åben garage, hvor alle kan gå ind med åbne vinduer. Det er simpelthen for dumt. Nej, der er bare helt unbothered. Ja, yeah, yeah, det er fucking nøjeren. Det er fucking De kunne stjæle vores solbriller. Ja, det er det ikke engang. Så. Øj, så går vi der fjoller, og så går vi der ved bilen. Ja, så går bare det. Har du låst? Ja, jeg har låst. Så det bare. Nej, vi er ikke de skarpeste knive i skuffen os to. Men nu kan vi til Melrose. What if? Oh. Oh, det er så typisk dig. Oh. No. Den finder vi senere. Det var bilen og alt. Vi ses. Vi er kommet til Melrose, og jeg har lige lavet den her parallelparkering. Okay, og der er bil foran og bag det. I did that. Lige midt til Melrose. Så nu skal vi ud og kigge i flotte butikker. Nu er vi på Melrose. Skal du være op i skærm? Melrose, og nu går vi ind i Glossier. Glossier? Eller hvad siger man? Glossier? Glossier. Jeg skal lige filme det udefra, så I kan se, hvor flot det butik det er. Vi var her også for 2 år siden. Wow, er der en kaffebar dernede? Jo, det vil jeg. Går vi lige der? Hallo! Prøv at tænk på, en facade kan gøre så meget. Det er jo bare nogle produkter, der ikke er noget sådan vildt. Og så ligger der en cute kaffebar lige her på den anden side, der sådan hænger lidt sammen med. Og det er Alfreds. Det er faktisk den, der er kendt for vanilla. Vaniljelatte. Nu skal I se. Jeg vil næsten have en snap af det. Jeg vil tjekke ud. Okay. Og så vender jeg mig lige om og spørger. Se, hvor hyggeligt. Der var helt proppet, da vi var her sidst. Nu går vi ind på, hvad hedder det? Alfreds. Og får sådan en lille kaffe. Jeg kunne godt drikke en lille iskaffe. Ej, de har pink ice latte. Vi har bestilt, det ser så cute ud, med sådan en lille rundt om og så sugeret ned i. Men vi har bestilt, sorry, lige koncert af sted. Vanille latte, det at de kendt for deres vanilla latte. Det er med sukkerfri vanilje, og så hader faktisk. Ved du hvad jeg faktisk hader? Sukkerfri sirup, fordi det smager altid stevia. På kokosmælk, og de ser mega cute ud. Og så sidder vi her i deres lille alley. Bare her i gården, og vi er tydeligvis ikke i det mest sådan produktive humør i dag, eller hvad man siger. Vi har ikke travlt. Vi sidder bare her. Sådan, så er vi hjemme på hotelværelset så lang tid. Så kører vi herhen, parkerer, sidder i bilen i et kvarter, går ud, går 10 meter, sætter os ind og får en kaffe. Vi har det hårdt. Kan også noget. Dårlig kaffe. Ja. Møde. Jeg drikker den hele alligevel, hva'? Hvad nu? Skal vi gå videre og kigge i nogle shops? Lad være med at kigge sådan der på mig. Hvordan? Disgusted. Er det fordi, jeg har crusty læbe? Ja, blandt andet. Ja, blandt andre vist.
Denne her fra Kaya Cosmetics. Du larmer derovre. Ja, jeg kan godt høre det, jeg prøver. Sweet 16 lip liner. Rigtig god og rigtig flot. Går godt, det bumser. Rønne? Er det ikke, at jeg skal tage en dag hver for sig? Jo, jeg har bil. Ja, du kan bare køre. Åh, oh, nej. Det kan jeg sgu da godt. Nej, det kan jeg. Det kan jeg da. Ej, der var en, der skrev en DM til mig. Hvorfor det er altid mig, der kører? Jeg tror bare, at det er bare sådan, det er. Det er det også i Danmark, fordi du har en bil. Fra nu, hun har kørt galt et par gange. Nej, sgu da aldrig. Never ever. Ej. Det ville også være underligt, hvis jeg satte mig ind. Vil det ikke? Og jo, så... det, det er luksus. Fra nu, hun er til gengæld rigtig god til at vise vej ved siden af, og sådan holde styr på. Vi har et godt teamwork, fordi at så kan hun... Så kan hun for eksempel sætte musik på, eller finde adresse. Er det sjovt? Så det er derfor. Er det bedre, det her? Eller er det for meget? Det fortryder jeg. Jeg synes, jeg ligner foundation på læberne. Jeg skulle lige til at sige, at den matcher meget i foundation. Du har en attitude lige nu. Du har en attitude lige nu. Jeg synes, det er fedt, du tør at gå rundt sådan. Altså, jeg skulle bare ikke. Ja. Okay, det var bare vores update. Vi er færdige på Melrose, der var ikke sådan, der er ikke vildt mange butikker, det er bare sådan lidt en vibe, så er der mange steder, der er der meget bare at se. Men vi har bestemt os for at køre til The Grove, og vi er parkeret næsten præcis samme sted som sidst. At vi kom til at tænke på, at det var her, vi så Hollywood-skiltet første gang fra det her parkeringshus i The Grove. Så bare kør hele vejen op i deres parkeringshus, og så har I et godt view ud over byen. Jeg tror faktisk, vi var længere op sidst, men nu skal I se. Jeg ved ikke, om jeg kan zoome langt nok ind, men den har ikke så godt zoom, men... That's the Hollywood sign, lige der. Og så er det Grove, det er bare sådan en lille udendørs shoppingcenter med nogle cute butikker, og vi sad på sådan en lille græsplæne sidst, og det er faktisk meget hyggeligt, så der vil vi gå ned nu. Her starter The Grove. Rane beskrev det lige ret godt, så den tager jeg nu. Og hun sagde nemlig, at det kan beskrives som en lille by, en lille by for sig, hvor man sådan går ind, ja, og så ligger den der See's Candy lige der. Det er sjovt, vi går og snakker om præcis det, vi oplevede sidst. Kommer ind, så er der sådan der er små butikker. Så herovre, der ligger den her lalalane, og det er ærgerligt, fordi jeg har drukket kaffe, fordi jeg ser på TikTok, at det er sådan... At det skulle sådan være en af de mest populære kaffebarer her i LA, og den er også virkelig, virkelig cute. Helt hvidt og simpelt og clean, og så, men så er det med sådan gul. Det er også meget sejt at købe gul. Vi tager jer med. Herovre ligner det, at vi er en lille Italien og sådan noget. Cheesecake Factory, det skal man altid lige en gang, når man er i USA. Og jeg har bestilt noget, jeg aldrig har fået. Jeg plejer altid til den samme crab salad, der er så god. Jeg har bestilt sådan nogle Asian lettuce wrap tacos med. Den ser virkelig lækker ud. Strawberry lemonade, den ser der altid. Altid, det er virkelig noget, man kan støtte. Og han har bestilt sin Mexican salad. Det kan man også altid få. Hovedretten var så lækker, de der sådan, hvad hedder det, tacos jeg fik, de var så gode. Jeg er nødt til at vende mig den her vej, så lyset. Og nu er det simpelthen lidt sært, fordi dem, ham der sad siden af fik det, og det så så lækkert ud. Det er bare jordbær med whipped cream. Det er faktisk lige noget for Peter. Hans nu har der også et flødeskum. Mums, det skal vi sidde og spise nu. Nej, jeg får så... Ikke hvad sådan Jeg ved altså ikke, hvad den her vlog er. Klokken er 4:15, og vi har siddet på Cheesecake Factory i sygt lang tid. Vi har været så lang tid om alt i dag. Bare siddet og et. Ja. Snakket. Det er det. Vi går efter bilen. Vi holder på 7. Der siger vi også lige der. Ej, prøv lige at se det her view. Så der er et lille view over The Grove. Det. Vores plan er nu, jeg tror også vores motivation for at lave alt muligt røg lidt ned, da vi vågnede i morges og havde regnet med, at der var fuld sol. Og så har der været overskyet hele dagen. Det er lidt ærgerligt. Vi tager i Target nu og CVS. Vi er kommet til CVS. Sådan det her, den her vibe, der er nu, det er aften, men der er lys på parkeringspladsen, og der er butikker med alt i, og der er lidt palmer i baggrunden. Flot lilla himmel og sådan noget. Det er det, vi elsker ved USA. Det er lige det her. Det her, det er essensen af USA, føler jeg næsten. En lille parkeringsplads, som er hygge, og der er... Man kan gøre lige, hvad man vil. Frenne spurgte, om hun må overtage bloggen. Nej. Og efter flere overvejelser har jeg været sådan... Okay, det var det gerne. Vi har ikke en skid. Vi føler ikke, at vi har noget at filme, fordi at vi... Men jeg tror bare, det her år. Jeg tror faktisk, at bloggen er fin. Fordi at vi bare lidt laver det, vi altid gør. Ringer Peter. Okay. Hallo? Så lige har vlogget. Vi
er så trætte lige nu. Det eneste, vi skal bruge, er lidt munder. Hvorfor er vi sådan her? Vi står i frikken L.A. Ja. Yeah. Det er så slet noget. Skal vi spise noget? Get it. Sådan nogle her gad jeg godt at smage. Sådan her. Jeg har aldrig smagt. Jeg har smagt nerds, men jeg har aldrig smagt de her. Nu finder vi en masse sjove snacks, og så taste tester vi dem. Dem her gad jeg godt. Okay, der er Pop-Tarts, og de er lidt tørre, hvis man ikke varmer dem. Jeg synes, de her lyder bedst. Der er bare virkelig mange i. Der er en lille en her. Ja, lyder de ikke gode? Brown sugar cinnamon. Vi er tilbage i bilen, og nu skal vi i Target. Men inden da, så skal vi noget meget vigtigt og noget meget tiltrængt. Og ved I, hvad det var? Eller hvad det er? Kom. Det er månedertid, og vi har begge to valgt Strawberry Dream. Skål! Du har drukket. Skål. Den er så god. Den er god. Beep. Oh, vi er i slow motion i dag. Ja, det er vi godt nok. Det går sgu ikke så stærkt. Hvad er det her, Frane? Det er Walmart, og jeg glemmer så meget, så det er sjovt, så hurtigt jeg svarede noget helt forkert. Vi har lige været inde i et kæmpe prøverum. De har kæmpe, altså en ekstra prøverum og prøve alt muligt tøj. Jeg har fundet de lækreste basic langærmede. De er så dejlige. Og Frane? Ups. Vi lige snakkede om vi måske seriøst skal have hjælp, fordi vi shopper helt vildt meget. Det er så dumt. Jeg burde lægge alt mit tøj tilbage, der er hernede. Men har jeg lyst? Nej. Gør jeg det? Nej. Whitening strips har jeg snakket om. Det er okay, jeg håber på det bedste. I 3 år nu. Står med dem så sådan her. Nej. Vi er kommet tilbage til hotelværelset, og vi sad ikke ligesom tip-top, så jeg lige sat noget falsk lys, for jeg håber ikke, at det skal få træls ud. Men, okay, vi har købt alt muligt. Jeg venter lige på, at Frenne kommer, og så skal vi taste teste os det mest efterspurgt. Jeg kan godt lige lave et lille haul af, hvad vi har købt, ikke? Vi har købt de her Whoppers. Dots. Jeg ved udmærket godt, hvordan de her smager. Så nu er min absolut yndlings vingummi, og jeg havde fuldstændig glemt det, indtil jeg så dem, så jeg sådan, oh my god, dem elsker jeg. Så dem valgte vi, fordi jeg har brug for Frenne smager dem. De her Nerds. Heyday. Jeg ved ikke, om det er noget specielt. Jeg har bare, altså jeg har altid kendt dem, men jeg har aldrig smagt dem. Og Sour Punch. Sour Punch Strawberry Straw. Og så tror jeg, at Beef Jerky, jeg har smagt det flere gange. Men jeg tror, man tager jakke, fordi dem har jeg ikke smagt. Og Frenne har aldrig smagt Beef Jerky, og jeg kan faktisk ærligt talt rigtig godt lide det. Vi starter med Dots. Okay, må jeg godt sige, hvad jeg tror, det smager af? Ja. I mit hoved, der smager de af dem for godt og blandet. Ja, lidt. Agtigt, det er også sådan en hård vinke. Mm. Det smager sådan cherry, fake cherry. Det smager af molevels. Mm. Det smager præcis af Twisters med fyld. Med marcipan. Ja, lidt. Mm. Men det gør cherry tit. Jeg kan elsker konsistensen på sådan noget her. Ja. Mm. Hvad vil du rate? Mm, den grønne er god. Mm. Den kunne jeg godt finde på at købe. Mm. 8. Jeg også altså, ja. Engelsk vingummi bare blødere. Ja. Skal jeg? Jeg tror, det smager lidt af Maltesers. Vildt godt til visen. Var det lidt hårdere? Mm, det er lige op for mig. Det er god. De smager Maltesers bare hårdere. Og så en anden chokolade. Billigere chokolade på noget. 8. De skal smelte lidt på tungen. Mm. Noget surt skal vi få det her overstået. Gummi. Er det tyk gummi? Det er en vingummi med nerds udenpå. Jeg tror, det er lækkert nok. Sådan noget syntetisk. Det kan jeg jo vente. Og så sådan lidt gelé. Ja, ja. Se dem. Se dem. De dufter til gengæld lidt godt. Ja. De dufter faktisk virkelig godt. De dufter af grape flavored. Ja. Skål. De er sure. De er gode. Man kan ikke smage nerds. Det var bedre, end jeg havde troet meget. Mm. De er gode. Mm, de er slet ikke sure. De smager virkelig altså af, I ved, lilla slik vintrosmag. Dem giver jeg... Dem giver også en 8. Det giver en 7. Ja. Gode. Okay, jo, lad os prøve. Beef jerky. Jeg synes, hundemad i mit hoved. Det lugter også lidt af hundemad. Bøf. Er det sådan hårdt og bidder? Ja. Ej. Mm. Sådan her ser det ud, hvis jeg lige har smagt det. Det kan man også få i Danmark. Okay, det lugter ikke så slemt. Nej, vel? Mm. Det er sådan lidt en sødere version af en salami. Det smager af... Pulled pork. Det smager faktisk okay, men jeg har lidt brug for noget vand. Mm. Det er faktisk okay. Det er meget positivt overrasket. Strawberry. Lige da vi stod derinde, havde jeg lyst til sødt eller surt slik. Og er de lidt tykke? Ja. Ej, hvor lækkert. Det smager overhovedet ikke af jordbær. Det smager ikke af noget. Den smager jeg troede, jeg vidste præcis, hvordan den smager. Hvad smager den der den blå pose hjemme i Danmark. Ja. Selve vinker, men smager ikke af noget. Mm. Tre ud af 10. Det var dårligt. Det smager ikke Det smager bare det sure. Ja. Peanuts, karamel, to get the job done, så... Det er lidt en Snickers uden chokolade.
Ej ja, jeg elsker faktisk Snickers. Skål. Det kunne smage peanuts. Jeg vil ikke kalde det karamel derinde i. Nej, men bare peanut butter derinde i. Det er meget peanut. Men jeg kunne lide peanut. Men det smager godt. Men man skal godt nok kunne lide peanut. 6. 6 ud af 10. 5. 4. Tur. Den glæder jeg mig til. Pop-tarts. De kan godt være lidt tørre, bare sådan her rå, eller hvad man siger. Men det er sådan, man kan putte ned i en toaster. En lille pakke her. Det ser sådan her ud. Men okay, der er alt for meget lys. Man kan se, den er tør. Det her, der er det her. Sætter man noget ovenpå. Mm, det er godt. Den kækker den. Så. Det her smager ingenting. Mm, smager gifler. Selve smagen smager gifler. Gud, ja, meget. Men kan du forestille dig en toaster, når den lige er varmet lidt? Hvad rater du den? Jeg kunne forestille mig, det var lækkert en eller anden efterårs. Mm. Siger. Vi kommer ud bedre altid, og det er tid til at fjerne vores make-up. Så tænk at lave en lille aftenrutine i den her video. Det kunne vi godt lige få. Nu bliver det ikke sådan fod. Vi bruger også lidt serum og sådan noget derhjemme. Det her bare ikke er pakket. Det her det er on the go. Så vi bruger bedste make-up fjerner til den her. Vi har den en lille rejsestørrelse. Jeg har altså fjernet make-up. Det kan bare det er, fordi jeg har selvbruner på og udgrunninger. Og så sætter det sig altid herud, så det er, fordi min udgrunning er orange. Det tror jeg, der er mange, der siger egentlig ikke ud. Så tror jeg faktisk, der er mange, der ikke ved. At hvad? At du er ginger. Stadigvæk? Ja, det tror jeg. Det kan godt være. Hvor Emma er ret til hende. Nå ja, jeg er rødhåret, hvis I ikke har været med. Okay, der er jo selvfølgelig mange. Jeg har farvet hår i. 9 år. Er det 9 år siden, jeg var 15? Holy shit. Holy shit. 15. Det føler jeg lige har været. Det føler jeg 5 år siden. Jeg har fået hår i 9 år, når jeg er 24. Jeg er 23 nu. 8 år kun. Det er lidt bedre for mig. Holy fucking shit, jeg gør det. Det næste, jeg gør, det er, at jeg tager den her creme, og det er den bedste, bedste creme. Og nu er mit kamera ved at dø. Ej, hvem har anbefalet dig den? Some bitch. Den skal varmes op, fordi den er så fed. Den er så fed. Men den giver det lækreste glow. Like so. Så dejligt. Og det, jeg så gør, det er den her olie fra Trombog, der er så god. Den er faktisk virkelig, virkelig lækker. Den dufter så godt. Og der tager jeg en pipette. Kører lige lidt rundt. Slasker lidt ned på halsen, fordi nu skal jeg lave gua sha. Og så tager jeg min gua sha that I love. Den er fra, jeg ved ikke, hvad mærket er. Jeg fik den i en eller anden goodie box engang. Og jeg kan seriøst, når jeg gør det her hver dag. Man kan også godt misse en dag, men når jeg sådan basically gør det hver evig eneste dag, bare en gang om dagen, om aftenen gør jeg det. Jeg kan se kæmpe forskel. Kæmpe. Jeg er meget mere markeret her. Vil du se? Sådan det der kan jo godt være væk i nogle perioder. Vi har lavet gua sha i virkelig lang tid. Det er så dejligt. Jeg tror bare, jeg vil afslutte vloggen nu, fordi nu skal vi ind og slappe lidt af. Og jeg skal redigere en vlog til jer. Og så skal vi slappe en gut. Klokken er også 20:09. Jeg er nødt til at gå i gang med at redigere nu. Hvorfor klokken det? Hvad troede du, den var? 8. 8, det var det, da vi gik ud af Target. Ja. Hvis I sætter noget hertil, så gå ned og skriv taste test. Og så håber jeg, at I lide videoer, og jeg har det rigtig, rigtig godt. Og at I kan lide de her LA vlogs, og så ses vi bare i min næste video. Hej. Vil du vinke? Vi skal...